Namo Bhagavate Vayashasha Guru Vaidurya Prabhakachaya Sakachaya Arahate Samyaksham Buddhaya Teyata Om Vikashe Vikashe Maha Vikashe Vikashe Rachaya Samudate Swaha. Medicin Buddha Sadhana. Visualisering. Forestil dig, at der 10 cm ovenover dit hoved er en lotusblomst. I midten af lotusblomsten er der en hvid måneskive, og på måneskiven sidder min rådguru i form af Medicin Buddha. Han er Dhammakaya, den samlede essens af alle buddhaer. Han er gennemsigtig blå, og hans krop udstråler blåt lys. Hans højre hånd hviler på det højre knæ og holder stilken af en arura-blomst mellem tommel og pegefinger. Dette viser aspektet at skænke ophøjet erkendelse. Hans venstre hånd viser aspektet fuld koncentration og holder en lapis lazuli skål fyldt med nektar. Han sidder i fuld lotusstilling og er iklædt en munks 3 røde klædedragter. Han har alle Buddhas tegn og kvaliteter. At tage tilflugt og udvikle bodhicitta. Jeg tager tilflugt, indtil jeg er fuldt oplyst i Buddha Dharma og den allerhøjeste forsamling. Gennem min praksis med at give og andre fuldkommenheder, må jeg blive en Buddha for at kunne gavne alle følende væsener. Sangye Shudang Shonghi Jognam La Jangshu Badu Dagni Kapsuchi Dagi Jinsu Gi Basunam Gi Drola Pinche Sangye Drupasho Sangye Shudang Shonghi Jognam La Jangshu Badu Dagni Kapsuchi Dagi Jinsu Gi Basunam Gi Drola Pinche Sangye Drupasho. De 4 umådelige tanker. Gid alle følende væsener må have lykke og årsagerne til lykke. Gid alle følende væsener må være fri for lidelser og årsagerne til lidelser. Gid alle følende væsener aldrig må være adskilt fra den lykke, som er uden lidelse. Gid alle følende væsener altid må være i ligevægt, fri for både tilknytning og had, ved at holde nogen tæt på og andre på afstand. At udvikle særlig bodhicitta. Særligt til gavn for alle følende væsener vil jeg meget hurtigt opnå den dyrebare tilstand, en perfekt og fuldkommen Buddha. Derfor vil jeg praktisere Guru Medicin Buddhas yoga metode. Den 7-foldige bøn. Jeg bøjer mig til jorden for Guru Medicin Buddha. Alle ofringer, både tilstedeværende og visualiserede, tilbyder jeg dig. Jeg bekender alle negative handlinger foretaget siden begyndelsesløs tid. Jeg glæder mig over både almindelige og ædle væseners positive handlinger. Jeg beder dig som vores vejleder ophøjet Buddha. Forbliv her og drej dharmaens hjul, indtil samsara ender. Både alle mine og andres gavnlige handlinger tilegner jeg udviklingen af de 2 bodhicittaer og opnåelsen af at blive en Buddha til gavn for alle følende væsener. Mandala-ofring. Kort mandala. Først den ydre mandala, senere den indre mandala.
Dette område velduftende af parfume og bestrøget med blomster, besmykket med Meru-bjerget, de 4 kontinenter, solen og månen. Jeg forestiller mig dette som et Buddha-land og ofrer det. Må alle levende væsener glædes over dette rene land. Så den indre mandala. Objekterne for min tilknytning, frastødning og uvidenhed, venner, fjender og fremmede, og min krop, rigdom og fornøjelser. Jeg tilbyder alt dette uden nogen følelse af tab. Jeg beder dig om at modtage dette med glæde, og velsign mig til at være fri for de 3 sindsskifte. Idam Guru Ratna Mandala Kam Niryatayami. Bønner. Jeg bønfalder dig, Bhagavan Medicinguru, hvis himmelfarvede ophøjede krop af lapis lazuli udtrykker grænseløs visdom og medfølelse så vidstrakt som det uendelige rum. Jeg bønfalder dig, skænk mig dine velsignelser. Jeg bønfalder dig, medfølende Medicinguru, som i din højre hånd holder kongen over al medicin, der symboliserer dit løfte om at hjælpe alle ynkværdige væsener, plaget af de 424 sygdomme. Jeg bønfalder dig, skænk mig dine velsignelser. Jeg bønfalder dig, medfølende Medicinguru, som i din venstre hånd holder en skål med nektar, der symboliserer dit løfte om at give den strålende evige dharma-nektar, som fjerner degenerationer af sygdom, alderdom og død. Jeg bønfalder dig, skænk mig dine velsignelser. Visualisering. Ovenover Guru Medicin Buddhas kronchakra er der en ønskeopfyldende juvel, som er essensen af min guru. Ovenover den er Buddha, den klare visdoms glædesfyldte konge, Nyön Gyalpo, hvis krop har en koralrød farve. Hans højre hånd viser aspektet af skænke ophøjet erkendelse, og hans venstre hånd viser aspektet fuld koncentration. Ovenover er Buddha den kyndige dharmas melodiske ocean, Chödragyadzojang, med en mørkerød krop. Hans højre hånd viser aspektet at videregive ophøjet erkendelse, og hans venstre hånd viser aspektet fuld koncentration. Ovenover er Buddha den højeste ære, fri for al sorg. Nyagnan Mechok, rosa krop med begge hænder i koncentrationsaspektet. Ovenover er Buddha det fortrinlige rene guld, Satsang Drime. Hans krop er gylden, og hans højre hånd viser aspektet at forklare dharma, og hans venstre hånd viser aspektet fuld koncentration. Ovenover er Buddha kongen af melodisk lyd, udstråling af åndelig dygtighed, smykket med juveler, måne og lotus. Rinchen Wadang Pamarab Tugen Pakye Pasiji Drajangji Gelpo. Kroppen er gul. Hans højre hånd viser aspektet at forklare dharma, og hans venstre hånd viser aspektet fuld koncentration. Ovenover er Buddha berømte konge af højeste ære og fortrinlige tegn, Chen Lek Yang Drake. Kroppen er gylden, hans højre hånd viser aspektet at forklare dharma, og hans venstre hånd viser aspektet fuld koncentration. Det følgende siger man 7 gange. Det bønner til de 7 medicinbuddhaer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, berømte konge af højeste ære og fortrinlige tegn. Du har fuldstændig tilintetgjort af negativitet og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomener, så absolut det sandhed, jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg
Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, berømte konge af højeste ære, fortrinlige tegn, du er fuldstændig tilintetgjort af negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomener, så absolut sandhed, jeg til at bringe offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, berømte konge af højeste ære, fortrinlige tegn, du er fuldstændig tilintetgjort af negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomener, så absolut sandhed, jeg til at bringe offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, berømte konge af højeste ære, fortrinlige tegn, du er fuldstændig tilintetgjort af negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomener, så absolut sandhed, jeg til at bringe offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, berømte konge af højeste ære, fortrinlige tegn, du er fuldstændig tilintetgjort af negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomener, så absolut sandhed, jeg til at bringe offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, berømte konge af højeste ære, fortrinlige tegn, du er fuldstændig tilintetgjort af negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomener, så absolut sandhed, jeg til at bringe offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, berømte konge af højeste ære, fortrinlige tegn, du er fuldstændig tilintetgjort af negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomener, så absolut sandhed, jeg til at bringe offringer. Må dit løfte om at hjælpe alle følende væsener nu opfyldes for mig selv og andre. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, kongen af melodisk lyd, udstråling af åndedygtighed, smykket med juveler, måne og lotus. Du har fuldstændig tilintetgjort af negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager til for at bringe offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, kongen af melodisk lyd, udstråling af åndedygtighed, smykket med juveler, måne og lotus. Du har fuldstændig tilintetgjort af negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager til for at bringe offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, kongen af melodisk lyd, udstråling af åndedygtighed, smykket med juveler, måne og lotus. Du har fuldstændig tilintetgjort af negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager til for at bringe offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, kongen af melodisk lyd, udstråling af åndedygtighed, smykket med juveler, måne og lotus. Du har fuldstændig tilintetgjort af negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager til for at bringe offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, kongen af melodisk lyd, udstråling af åndedygtighed, smykket med juveler, måne og lotus. Du har fuldstændig tilintetgjort af negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager til for at bringe offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, kongen af melodisk lyd, udstråling af åndedygtighed, smykket med juveler, måne og lotus. Du har fuldstændig tilintetgjort af negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager til for at bringe offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, kongen af melodisk lyd, udstråling af åndedygtighed, smykket med juveler, måne og lotus. Du har fuldstændig tilintetgjort af negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager til for at bringe offringer. Må dit løfte om at hjælpe alle følende væsener nu opfyldes for mig selv og andre. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, det fortrinlige rene guld, store juvel, som fuldfører alle løfter. Du har fuldstændig tilintetgjort al negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, det fortrinlige rene guld, store juvel, som fuldfører alle løfter. Du har fuldstændig tilintetgjort al negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, det fortrinlige rene guld, store juvel, som fuldfører alle løfter. Du har fuldstændig tilintetgjort al negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, det fortrinlige rene guld, store juvel, som fuldfører alle løfter. Du har fuldstændig tilintetgjort al negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, det fortrinlige rene guld, store juvel, som fuldfører alle løfter. Du har fuldstændig tilintetgjort al negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, det fortrinlige rene guld, store juvel, som fuldfører alle løfter. Du har fuldstændig tilintetgjort al negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, det fortrinlige rene guld, store juvel, som fuldfører alle løfter. Du har fuldstændig tilintetgjort al negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager tilflugt og bringer offringer. Må dit løfte om at hjælpe alle følende væsener nu opfyldes for mig selv og andre. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, den højeste ære, fri for al sorg. Du har fuldstændig tilintetgjort al negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, den højeste ære, fri for al sorg. Du har fuldstændig tilintetgjort al negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, den højeste ære, fri for al sorg. Du har fuldstændig tilintetgjort al negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, den højeste ære, fri for al sorg. Du har fuldstændig tilintetgjort al negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, den højeste ære, fri for al sorg. Du har fuldstændig tilintetgjort al negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til jorden for dig, Buddha, den højeste ære, fri for al sorg. Du har fuldstændig tilintetgjort al negativitet, og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed, jeg tager tilflugt og bringer offringer.
Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, den højeste herre, fri for alt sorg. Du har fuldstændig tændiggørt af negativitet og en fuldudviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager til for at bringe offringer. Må dit løfte om at hjælpe alle følende væsener nu opfyldes for mig selv og andre. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, den kyndige dharmas melodiske ocean. Du har fuldstændig tændegjort alt negativitet og en fuldudviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, den kyndige dharmas melodiske ocean. Du har fuldstændig tændegjort alt negativitet og en fuldudviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, den kyndige dharmas melodiske ocean. Du har fuldstændig tændegjort alt negativitet og en fuldudviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, den kyndige dharmas melodiske ocean. Du har fuldstændig tændegjort af negativitet og en fuldudviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, den kyndige dharmas melodiske ocean. Du har fuldstændig tændegjort af negativitet og en fuldudviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, den kyndige dharmas melodiske ocean. Du har fuldstændig tændegjort af negativitet og en fuldudviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, den kyndige dharmas melodiske ocean. Du har fuldstændig tændegjort af negativitet og en fuldudviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Må dit løfte om at hjælpe alle følende væsener nu opfyldes for mig selv og andre. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, den klare visdoms glædesfyldte konge i det ocean af Dharma. Du har fuldstændig tændegjort af negativitet og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, den klare visdoms glædesfyldte konge i det ocean af Dharma. Du har fuldstændig tændegjort af negativitet og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, den klare visdoms glædesfyldte konge i det ocean af Dharma. Du har fuldstændig tændegjort af negativitet og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, den klare visdoms glædesfyldte konge i det ocean af Dharma. Du har fuldstændig tændegjort af negativitet og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, den klare visdoms glædesfyldte konge i det ocean af Dharma. Du har fuldstændig tændegjort af negativitet og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, den klare visdoms glædesfyldte konge i det ocean af Dharma. Du har fuldstændig tændegjort af negativitet og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, den klare visdoms glædesfyldte konge i det ocean af Dharma. Du har fuldstændig tændegjort af negativitet og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer med dit løfte om at hjælpe alle følende væsener nu opfyldes for mig selv og andre. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, medicinguru, konge af Lapis lys. Du har fuldstændig tændegjort af negativitet og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, medicinguru, konge af Lapis lys. Du har fuldstændig tændegjort af negativitet og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, medicinguru, konge af Lapis lys. Du har fuldstændig tændegjort af negativitet og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, medicinguru, konge af Lapis lys. Du har fuldstændig tændegjort af negativitet og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, medicinguru, konge af Lapis lys. Du har fuldstændig tændegjort af negativitet og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, medicinguru, konge af Lapis lys. Du har fuldstændig tændegjort af negativitet og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Jeg bøjer mig til oven for dig, Buddha, medicinguru, konge af Lapis lys. Du har fuldstændig tændegjort af negativitet og en fuldt udviklet Buddha, som virkelig har forstået alle fænomeners absolutte sandhed. Jeg tager tilflugt og bringer offringer. Må dit løfte om at hjælpe alle følende væsener nu opfyldes for mig selv og andre. Visualisering. Dine bønner bliver opfyldt. Uendelige mængder af strålende hvidt lys strømmer ned fra kongen af medicinguru, Medicin Buddhas hellige hjerte og krop, og fylder fuldstændig din krop fra hovedet og ned til tæerne. Lysstrålerne udrenser alle dine sygdomme og lidelser grundet ånder og årsagerne hertil. De udrenser alt din negative karma og dine mentale formørkelser.
lysets natur bliver din krop så ren og klar som krystal. Lyset strømmer ned 2 gange til og fylder hver gang din krop med lyksaligt, rent, hvidt, klart lys, som du absorberer. Din krop bliver udrenset og opløst i tomhed. Ud fra tomhed opstår du nu i form af Guru Medicin Buddhas hellige krop. I dit hjerte er en lotus og måneskive, og i midten af måneskiven er den blå stavelse Hum, omgivet af mantraets stavelser. Når du reciterer mantraet, så forestil dig, at stråler af lys udgår i alle retninger fra stavelserne i dit hjerte. Lyset gennemstrømmer alle følende væsener i alle de 6 riger. På grund af din store kærlighed og ønsket om, at alle må blive lykkelige, og på grund af din store medfølelse og ønsket om, at alle må blive fri for lidelser, renses de for enhver sygdom og lidelse grundet ånder og årsagerne hertil. Og de renses for al deres negative karma og mentale formørkelser. Om Namo Bhagavate Vaishya Guru Vaidurya Prabharachaya Sakachaya Samyaksham Buddhaya Teyata Om Vikashe Vikashe Maha Vikashe Vikashe Rachaya Samudate Swaha. Om Namo Bhagavate Vaishya Guru Vaidurya Prabharachaya Sakachaya Arahate Samyaksham Buddhaya Teyata Om Vikashe Vikashe Maha Vikashe Vikashe Rachaya Samudate Swaha. Om Namo Bhagavate Vaishya Guru Vaidurya Prabharachaya Sakachaya Arahate Samyaksham Buddhaya Teyata Om Vikashe Vikashe Maha Vikashe Vikashe Rachaya Samudate Swaha. Om Namo Bhagavate Vaishya Guru Vaidurya Prabharachaya Sakachaya Arahate Samyaksham Buddhaya Teyata Om Vikashe Vikashe Maha Vikashe Vikashe Rachaya Samudate Swaha. Om Namo Bhagavate Vaishya Guru Vaidurya Prabharachaya Sakachaya Arahate Samyaksham Buddhaya Teyata Om Vikashe Vikashe Maha Vikashe Vikashe Rachaya Samudate Swaha. Om Namo
Det følgende er Lama Zopa Rinpoches stemme, der reciterer det korte Medicine Buddha mantra. Dayata Om Beganze Beganze Maha Beganze Beganze Ranza Sam Gade Swaha Dayata Om Beganze Beganze Maha Beganze Beganze Ranza Sam Gade Swaha Dayata Om Beganze Beganze Maha Beganze Beganze Ranza Sam Gade Swaha Dayata Om Beganze Beganze Maha Beganze Beganze Ranza Sam Gade Swaha Dayata Om Beganze Beganze Maha Beganze Beganze Ranza Sam Gade Swaha Dayata Om Beganze Beganze Maha Beganze Beganze Ranza Sam Gade Swaha Dayata Om Beganze Beganze Maha Beganze Beganze Ranza Sam Gade Swaha. Føl stor glæde og tænk. Alle følende væsener er nu transformeret til Medicine Buddha Gurus aspekt. Hvor er det vidunderligt, at jeg nu er i stand til at lede alle følende væsener til Medicine Buddhas fulde oplysning. Dedikation. Må jeg fuldende de sejrrige storslåede handlinger på grund af disse fortjenester. Må jeg blive en ophøjet frelser, en tilflugt og en hjælper for alle følende væsener, som utallige gange har vist mig omsorg i tidligere liv. På grund af den positive energi, som jeg har modtaget ved at foretage denne praksis, må alle levende væsener, som ser, hører, berører eller husker mig, selv de som bare siger mit navn, i samme øjeblik blive fri for deres lidelser og altid opleve lykke. Ligesom de utallige følende væsener er omfattet af Medicine Buddhas medfølelse, må også jeg blive en vejleder for de følende væsener, der eksisterer i alle universets 10 retninger. På grund af disse gavnlige handlinger må jeg hurtigt blive Guru Medicine Buddha og lede hvert eneste følende væsen til denne oplyste tilstand.